Er det nummer 3 nu i dag? Ja. Det er stadig ikke den tiger, du er ude efter. Der er ikke nu, det er kildret igen. Ja, og det er også godt nok. Det er bedst at ikke opbevare din fisk i vand, når de er aflivet. De skal ikke have kødet suge vand. Det er værd, du lige holder den op i vejret. Mange tak. Hvor lang tid skal du være her? 4 timer. Nå ja, du tænkte, at du skulle låne fryser, hvis du var længere, ja. Og få en nøgle til den. Den vil jeg lige sætte den derovre. Hvad siger du? Den vil jeg sætte den derovre. Nej, det var bare, hvis du var der, du skulle have dem i det op, holde dem i lang tid, så har vi den fryser. Ja. Har I fisk på også nu? Ja. Ja, så sker der noget. Det var en regnbue. Var det en regnbue? Og hvad er taten på? Hvad er taten på? Okay. En uge mere, så det hele var helt grønt.